julemusik. Og i dag skal vi tage fat i en af de store klassikere. En af de nyere store klassikere. Det mest spillede nummer i radioen gennem de seneste mange år. Den kommer her. Det er jul, det er kul, det er nu, man hygger sig bedst. Det er juleball i Nisselandsfamiliens fest. Med fornøjden i øjet, trækker folk af vind og tårer til den årlige folkeforandring op og ned på strået. Der bliver handlet pakket ind, og der bliver købt og solgt. Høsten snørt i næsten, det er pissekoldt. Og det er vinter, man forventer med lidt kulde og sne. Det er da klart, at sådan sengen kommer bag på DSB. Intet brød, og de forsvarer, det er de helt sikre på. Men når et børnseri på bordet, går møllen i går. Går de selv og skipper ud, og ser på deres kvod og sparker efter en af leden. Der er intet, man kan gøre. De sure busfører gør det svært at praktisere et julehumør. Så skal tilbage fra helvede, råber stadig en hen. Det er jul, det er cool, det er nu, man lægger sig bedst. Fra sneen